Og sejlusen. Dygtig, Luca. Godt, Christina. Det var sgu flot. Så det er også der omkring. Ej. Og min mands stedbror, han ejer en masse og kender en masse, ejer en masse ejendomme. Nu går den her spørge rundt omkring. Ej, det kunne være fedt. Så der skulle være plads til hund. Ja, det skal der nemlig. Og det gør det lige pludselig endnu sværere, ikke? Altså det der med, at... Nogen, som kender dem, der vil lege og sådan noget, så er det måske lidt nemmere. Ja, lige præcis. Lige præcis. Og umiddelbart så er jeg ret ordentlig, vil jeg sige. Jamen, det Ja, jeg passer på ting. sød unge dame. Midten af 20'erne. Er det ikke meget længe? Jo, det er lige korrekt. Jeg er 25, så lige i midten, du. Lille lusen. Dygtig. Kom nu, Christina, bræt det på! Jeg tror, hun er ved at være forpustet. Ja, han er her faktisk. Cardiotræning, Christina, cardiotræning. Jeg siger det bare til dig. Nu er du også en bavian, Lusen. Ja. Er hvad? Nå, ja. Ja. Helt lige var bare...
Det der, når hun nærmest ikke kan trække vejret, altså.